Hej og velkommen alle sammen. Nu skal vi lige klappe. Fuck, en mærkelig intro faktisk. I dag har jeg gjort noget, som jeg ikke skulle have gjort. Men lige meget hvad vil jeg få det. Fuck, den her t-shirt. Jeg har taget den på. På grund af, jeg skal have krisket 7 æg med fucking 80. af min søster og min kusine. Så det er skidt. På grund af, at jeg fucking tabte i FIFA 3-2. For det, ja. Han startede sgu med at score 1 mål, og så scorede han 1 til. Så scorede jeg, så scorede han, og så scorede jeg. Han scorede 2 mål, så scorede jeg 2 mål, og så scorede han 1 mål. Og så... Jeg vidste godt vedmålet fra starten af, og jeg er bare sådan lidt fuck nu. På grund af... Det er party lige nu, altså. Og vi er gæster på besøg. Så stop kan det være. Og vent lige 2 sekunder. Jeg skal lige smide noget ud. Så ja. Buddy. Mit tøjskab er derovre. Ikke noget. Så lige. Kan du se mig? Ja. Synes du ikke, det er noget fint tøj, jeg har fået? Ja, du ved godt, at vi skal gøre det udenfor, ikke? Jeg skal have fucking shorts på. Hvad hvis nu det sprøjter på os? Men det var ærgerligt. Ved du godt, vi skulle gøre det udenfor? Er du går lige ud med Erik? Jeg tror Ud lige... af alle, jeg skal skifte. Ud med Erik! Jeg tror bare, jeg kigger på... Nu er de begge to klar. Jeg skulle lige nødt til at skifte. Så ja. Nu er jeg klar til at dø. Udenfor. Med korte ærmer. Og shorts. Lige se. Sådan skal jeg sådan lidt udenfor. Og det bliver fucking koldt. Jeg ved med også. Så kan jeg bare lade være med at tabe. Men lige meget hvad, så skulle jeg have et æg i hovedet. Så say hello. Hello! Say hello. Hello! He's out. Hej! Hun danser. Så nu skal vi udenfor. Ja, fordi vi skal nemlig køle Jeg 7 har fucking sagt det. æg i hovedet på ham her, fordi at han tabte 4-2 eller sådan noget. Nej, 3-2. 3-2 til et lortehold i FIFA. Nej! Det var fucking online. Så online. Men det var stadig et dårligt hold, der spiller noget selv. Ikke også? Hvad laver det? Fuck, du er mærkelig, mand. YouTube, du Nej, er sikkert endnu værre. at du er fucking mærkelig. Endnu værre end det der. Nu henter vi æggene. Lad nu være med det der. Vi har fandme lavet æggene om til 5 æg. Vi køler 5 æg. Vi køler 5 æg i hovedet på mig. Vi køler ikke 7. Og her har vi de gode bros. Du skal prøve at køle æg i hovedet. Så yes. Det er jo fandme spændende. Vi skal have de legendariske sutsko på. I får fandme ikke lov til at se dem, fordi de er for legendariske til jer. Så yes. Og nu skal vi samle en øl med æggene. Jeg er bedre til det end dig. Jeg er bedre til YouTube. Du har engang en YouTube-kanal. Fuck, det er allerede koldt, mand. Det er lidt... Det er og koldt. Det skal... Stille der! Og nu kan de se klar. Vi er på vej ud. Det er fucking mørkt. Så derfor har vi taget min telefon. Lad være med det der. Fucking bøsse. Ej, det er for sjov. Ja, for fanden har jeg det? Jeg er fucking lige her. Der skal det jo bare spille igen. Okay, vi går lige ned. Det er fucking mørkt lige nu. Hvor? For fuck's sake.
Hvor, mand? Jeg fuck. Ja, hvor jeg står. Man er fucking... Stop, sgu da. Stop sgu selv. Lortet. Ups, jeg bander aldrig. Ja, du har lige gjort det, mand. Hvis man så Du skal sgu ikke have den foran kameraet. Det er så væk, mand. Nu starter vi fandme med det her lort. Ej, hvor ser det vildt ud med det der. Ikke en skid, det gør. Dimser, hvad for en Vi starter med med det legendariske tidspunkt. Er at gøre dette. Lys derude. Sgu da det i hovedet, Frederik? Ja, men jeg skal lige få se. Så ligger Larda der. Det var ikke lige det eneste. Så står heroppe. Det er ikke hovedet. Og det skal lige siges, at jeg har fået det her fucking lort før. Det er faktisk hjemme hos mig, så. Jeg kan gøre det. Du skal ikke kaste det. Du skal gøre sådan her. Nej, du skal ikke gøre det. Nej, men man skal gøre sådan her. Eller? Det går. Gør så bare det. Ej, Frederik! Okay. Det er ikke sjovt. 1, 2, 3, 4, 5. Fuck. Han failede. Lad nu være. Og det var sammen, fordi han tabte i FIFA. Ej, det er ikke sjovt. For helvede. Prøv lige at... Okay, må jeg prøve nu? Nej, ja, men du skal lige prøve det lys her. Fuck. Ja, jeg har faktisk ikke holdt mig. Okay, jo du har. Jamen der. Ej, hvor er det der ulækkert. Jeg fik noget på panden. Hvad er det min tur? Nu vil jeg også på selv. Tredje æg. Jeg kan ikke gøre det her. Jeg gør det på mig selv. Men. Det ramte sgu da også for os. Hvor er det ulækkert. Ej, hvor er det Nej, det skal jeg altså lige se det, når vi kommer ind, hvordan du ser ud i hovedet. godt. Det her. Jeg kaster den op, og så griber, og så... Hey! Du mangler et æg. Nej, jeg skal have alle de her. Ja, det bliver sjovt. Jeg prøver at presse den så. Det kan den ikke. Det er dig. Var det ikke dig? Nej, det er en fint, gør det bare. Nej. Hvorfor helvede, det er fedt. Ej! Au, for satan, mit hår. Hold Fuck kæft, ham. det er klamt, mand. Nej, nu bander jeg igen. Det er dig. Nej, jeg gider ikke mere. Anne-Sophie gør det. Okay, jeg gør sådan her. Nej. Nej. Ej, hvor er det klart. Der går en lille dreng derovre med sin far. Nej. Der fandt kameraet lige ned, og jeg har det på næsen. Og jeg er lige ved at få det i munden. Fuck, det er ulækkert. Jeg får det næsten ned i munden. Prøv at lade film, eller prøv at lade lys på mig. Jeg kan nok ikke se det, men fuck. Men når vi kommer indenfor i lyset, så kan I se, hvordan det ser ud. Det er freaking klart. Nu er der rimelig mørkt Det her. er freaking klart. Det gør ondt i mit hoved. Det er sådan nogle skaller, der bare banker ned i ens fjes. Prøv at se. Vi kan ikke se det herude, du skal gå indenfor. Ej, hvor er det ulækkert. Bare æg over det hele. Vi ses i næste video. Jeg gør det. Hej, nu skal I så bare lige like og subscribe og alt det der, men nu ellers siger farvel.